For the days when you had 29%. Look at the upside. Lloyd will be retiring soon. Full house. That's probably. So of course, for satan. Ja. Very good. Der er ikke. I stadig ikke sådan. Been advised, General. Ja. Fire. Sådan som rigtig kæreste igen, eller hvad? I frankly know I'm Ja, det er lidt meget kæreste. But you know I serve at your... Ja, det er jo det der tøjhund der, var. Hvad skal vi bygge? Vi går nu. Det er jeg til sådan, hva'? Ja. Jeg tænker, du godt bruge det her. Liquidate their people want to know. Nu har jeg også spist den lidt god. Ej, den er ikke god. Goddag. Goddag. Lena Hansen. Ingrid Jacobsen. Ingrid? Ja, nej. Mig-Britt. Ingrid eller mig-Britt? Ja, det er dig. Okay. Ja, hej, det kan jeg møde dig. Ja, nu kan jeg jo gå ind og sige hej til min kone. Ja. Okay, jo, det gør jeg. Ses. Goddag. Hej. Hej. Lena Hansen. Jan Torben. Ja, det er mig. Okay. Ja, hun hedder jo rigtig Margrethe. Han navn stammer fra en sang. Må jeg lige spørge noget? Så til Susanne eller Margrethe nu? Ja, det er mig. Okay, ja. Jeg er klar til at sige min kilo. Ja. Så siger vi mig og Susanne. Så. Ej, det tror jeg ikke er nogle kiloene. Så synes jeg lige, vi går i gang med nogle øvelser. Så, hvis I kommer ud på gulvet, så. Så Susanne. Susanne, op. Kan du få din kone op? Jeg er lavet et halvt år. Du har efter min sætte mig i øret. Så det er ligesom bare gået mega gang. Ja, vi vil gerne. Nej, så hvis du kunne få konen op, så kunne jeg starte musikken. Og mandag, så starter jeg musikken. Hvem er sødt?
Jeg kan lide at bolle dig. Jeg kan lide at bolle dig. Din jæder, de er skønne. Jeg kan lide at bolle dig. Jeg kan lide at bolle dig. Jeg kan lide at bolle dig. Du er god til at knæ. Jeg kan lide at bolle dig. Jeg kan lide at bolle dig. Jeg kan lide at bolle dig. Jeg har ondt i mine boller, fordi jeg har bollet dig. Hej, Lisa Hansen, Ingrid. Er det de stander? Mongol, mand. Nu har jeg jo også spist alle de gode. Nej, god, nej. Hej. Jeg hedder Lise. Jeg hedder Ingrid. Ja, jeg er Hvad? Nu skal mig og Anne og Sebastian Løvstad se, hvem der spiser sådan en ting her. Nå, jeg er med. Vi skal også lige se den her bølle her. Okay, kom nu. Se, vi har to. Og vi har en kult. Det er fint, at det kommer. Okay, klar. Om bag ryggen. Okay. 1, 2, 3. Det er dig. Bang! Jeg tager den. Jeg kan ikke engang slutte det. Jeg vandt! Gud! Stop næsten. Løber tør på strøm. Nej. Hvordan stopper man? Før var jeg en Casanova, men nu passer jeg på dig. På mange af mine tabs står der dit navn.